Hej. Så, sidste løbetur for i år. Det er den 30. december 2025. Og det bliver den sidste løbetur for i år, tror jeg, fordi i morgen der skal vi ud på en længere vandretur, så det er jo ikke så mange måneder siden, at jeg genoptog løb, eller skal vi sige uger. Så jeg er ikke oppe på mere end 2,5-3 km i sådan ret langsomt tempo. Jeg har knæbind på, fordi jeg har et opereret knæ. Jeg fik en fuld udskiftning af knæet for 5 år siden. Så kulde er den ikke super vild med. Så sådan er det. Vi skal den her vej, den vej ud af. Og så bliver det sådan der omkring de der 3 kilometer. Så ja, lad os se at komme afsted. Det er en rigtig, rigtig flot dag i dag. Det bliver også skidehammerende koldt. Jeg tror, det var -2. Og vi kan se blå himmel. Og solen skinner, og det er faktisk super lækkert. Det kræver også, at man har lidt ekstra tøj på. Jeg kan godt lide at have lag tøj på. Så nu har jeg taget en lidt varm hue på i dag, fordi det var sådan temmelig nippig, da jeg lige kom udenfor. Så gik jeg lige en varm hue på, for ellers så løber jeg som regel med en buff rundt om hovedet i stedet for, hvis det er lidt koldt for ørerne. Så ja, men som sagt, jeg vil lige starte genoptaget løb igen her for uger siden. Det er fordi, altså jeg har egentlig genopvasket til mine handskerne på. Jeg har de her handsker. Grip Wrap. Måske der kan jeg tage den der flappet ud over. Meget lækkert. Nu skal jeg lige gøre det med en hånd. Så, ja. Jeg har løbet siden 2016. Fra 2016 til 2020, der løb jeg rigtig meget. Og der var jeg så oppe og løb halvmarathon og også både med trail og på almindelig vej. Var i Odense løbe, Aarhus og forskellige steder. Så var vi så også i Amsterdam, løb halvmarathon, og så har jeg løbet trail-løb rigtig meget, fordi efterhånden som mit knæ begyndte at løbe igen. Så efterhånden som mit knæ begyndte at drille, og det gjorde det jo sådan i cirka 19. Så kommer der en hundelufter. Hej. Wow. Ja, så var det bare ligesom, at fandt ud af de der trailløb som blødt underlag og sådan noget. Det virkede egentlig ret godt for mit knæ. Men altså til sidst, så det sidste løb jeg deltog i, det var 6 timers løb i Grenå. Og det var egentlig mest gå, vil jeg sige. Jeg fik løbet, eller bevæget mig 30 kilometer. Men ja, det var ret hurtigt klart, det var ikke så godt. Så var jeg op til en hel masse undersøgelser på Vejle sygehus, så det endte så med, at de fandt ud af. De prøvede først at udskyde lidt, og fordi jeg er jo ikke så gammel på et tidspunkt. Det var jo 55, 54. Så, men anyway, det endte i hvert fald med, at jeg fik den der fulde udskiftning af knæet. En hel protese. Der var ikke noget, der kunne reddes. Nå, men det jeg gør her, for en blid opstart og en kold dag, så tæller jeg lygtepæl. Jeg startede for nogle uger siden med 1 lygtepæl. Nu er jeg sådan op på 2. Vi prøver igen. Så tager jeg 2 lygtepæl. Og jeg er 59. Fylder 60 næste år. Juli. Jeg har kronisk astma. Og
mild kol. Ud af det, så har jeg en bipolar sygdom. Og bipolar, det er sådan noget med, det skifter mellem depression og... Der gik op ad bakke her. Altså, det var 3 lygtepæle. Fint. Så går jeg lige ind i hvert fald. Ja, det skifter mellem depression og almindelig tilstand, og nogle gange over i noget, som er sådan en hyperaktivitet. Derfor er løb virkelig vigtigt for mig, fordi det gør virkelig noget godt for mit hoved. Og det er derfor, jeg bliver ved med at genoptage det, selvom at jeg i perioder stopper lidt. Nogle gange kommer jeg til at overgøre det, og så gider mit knæ ikke være med mere. Så holder jeg pause og genoptager igen. Nu her, der har jeg lige været syg og fik corona i oktober. Og så fik jeg lungebetændelse bagefter. Så det var 2 lygtepæle. Går vi hen til det næste. Kommer næste til et meget dejligt område, egentlig. Sådan lidt lille bitte naturområde. Ligger nogle rækkehus herovre. Kommer der en hundelufter. Jeg håber, jeg kan gøre lige så meget som den anden. Den er en lille smule forskrækket. Og jeg løber rigtig langsomt. Og sådan er det. Jeg skammer mig ikke over det, men... Så, der var også en her sin telefon. Og en labrador. Så, jeg skammer mig ikke over det, men det er tit noget, jeg siger. Og det er også noget, som sådan nogle gange forhindrer mig i at deltage i fællesskaber, løbefællesskaber. Jeg kan simpelthen ikke følge med dem. Jeg tror godt, jeg kunne følge med dem i kortere tid. Men så ville mit knæ også begynde at brokse. Og ja, måske også med indre dovenskab, ved jeg ikke rigtigt. Jeg ligger sådan i øjeblikket på, når jeg løber, på sådan 8, tror jeg. Omkring. Godt lidt nedad, så måske 37. Men en dag som i dag, hvor det er så koldt, der burde jeg faktisk ikke gå så langt. Jeg plejer at holde det til 1 lygtepæl. Eller også så tæller jeg til 12 skridt. Og så løber jeg igen. Men nu fordi jeg går her og snakker, det er første gang, jeg prøver at lave sådan en film. Så blev det lige så lidt mere gang. Jeg ved ikke, om jeg kan se, hvad mit ur siger. Mit ur, den er så nogle gange. Ja, lige så snart der er nogle huse i nærheden, så kan mit gamle ur ikke rigtig måle det. Og ligesom det forstyrrer det, så måler den ikke tempo. Og det først, når jeg kommer hjem. Jeg tror nok, jeg tog 4 lygtepæle. Går jeg lige lidt igen. Fandme koldt det her, mand. Jeg skal have... Jeg er jo som en handskid især. Jeg skal have min handske af hver gang jeg piller ved telefonen. Fordi det er ikke sådan nogle touch-handsker, tror jeg. Eller også så kan jeg bare ikke finde ud af at bruge det. Okay. Nu lygtepæl. Up. Nu går lidt nedad her, så... Og så man måske kunne gå løb 3. Det var 1. Jeg tænker 2. Det er så koldt at holde telefonen. Jeg får nogle røde kinder der. Det var 2. Det er faktisk svært at holde den. Næste gang så skal jeg så have... næste gang skal jeg have sat... i hvert fald mit kopper med. Så jeg kan måske sætte den fast her eller sådan noget. Så jeg ikke skal holde den, fordi hold da kæft, det er koldt, fordi nuller naller her.
Venner. Ja. Dejligt. Ej, nu får jeg solen i ansigtet. Hold kæft, det er lækkert. Det er lækkert. Jeg skal prøve at løbe lidt igen. Jeg har løbet nu 1 kilometer. Og jeg kan sagt snakke om tid. Hurtigt løber du. Lang tid tager du om kilometer. Men altså, når man er en langsom løber, så er det altså ikke fordi det er noget, man sådan gider rigtigt at snakke så meget om. Altså, ikke fordi jeg sådan, ikke har lyst til at gøre det, men det er ikke noget, jeg interesserer mig særlig meget for, fordi det er ikke noget, der nogensinde kommer til at blive noget, der betyder noget i mit løb. Det, der betyder noget i mit løb, det er, at jeg kommer ud, og jeg får noget godt til mit hoved. Og får lidt motion, det er vigtigt. Det er vigtigt i alle aldre, men her i pensionistalderen her, ekstra vigtigt. Nå, nu nåede jeg lygtepæl igen. Der. Ups. Så vender kameraet igen, og så tager vi... Det står tæt, de her lygtepæle, så jeg tænker 3. Yes. 3 lygtepæle. Det kan jeg godt. Og så bliver jeg nødt til at putte min telefon ned i lommen. Så skal mine fingre så lige være lidt i bevægelse, inden jeg filmer igen. Det var hvad? 2. Skal vi herinde her. Jeg tror nok det her, det var 3. Jeg er ikke sikker. Så det var 2 kilometer. Cirka. Så går vi. Det er hårdt i dag. Det er fandme koldt. Til så blæser det ikke, så det var dejligt. Men ja, det er dagen før nytårsaften. Og det er sådan en formiddag nu. Jeg tror, vi ligger på frysepunktet nu, måske 1 grad under eller sådan noget. Så, men nu kommer der en lygtepæl igen, så jeg tror, jeg vil løbe. Nu begynder det at gå nedad, så jeg håber, jeg kan tage nogle flere lygtepæle. Nu drejer jeg lige kameraet rundt igen. Og lidt en tricky sti, den her. Asfalten er ikke sådan specielt god. Og så kommer der sådan nogle rødder, det ligesom er gået ind over. Det kan man lige passe lidt på. Men, det er ikke så langt fra mit hjem. Så det var bare en lille bitte tur, som det typisk er for mig. Jeg har nu et mål med et lille løb. Og der er nogen, der vil spørge. Og det har jeg egentlig ikke. Jeg kunne super godt tænke mig at kunne komme op og deltage i et 5 km løb. Men jeg anser det ikke for realistisk før måske sommer. Jeg gider ikke gå for hurtigt frem. Jeg gider ikke presse mig selv mere en lille smule. Det skal være sjovt og dejligt at løbe. Det skal ikke være noget, man skal tage sig sammen til. For hvis det er det, så får man det ikke gjort. Det er ikke på den lange bane. Nu skal jeg lige skifte hånd. Jeg beklager, sådan en handske, den kommer ned over nogle gange. Nå, jeg ved ikke, hvor mange lygtepæle det var, jeg glemte at tælle. Nu går vi hen til det næste der. Og så tager jeg lige et par stykker mere. Ja, vi kan høre med trafik. Det begynder nærmest en stor vej uden for Kolding. Jeg har ikke ændret på hastigheden i forhold til, at det skal se godt ud på video. Det er den her hastighed, jeg løber i, som lige nu er 8:15. Ja, på en varmere dag, så jeg kan løbe lidt hurtigere, men
Ja, sgu en snegl. Og ved du hvad? Det er sgu i orden. Jeg er ikke ud for at finde medaljer. Jeg må indrømme, da jeg fik den der helt knæprotese der i 2020, i øvrigt 14 dage før hele landet lukkede ned, så jeg var lidt heldig at nåede det. Der troede jeg faktisk ikke, at jeg ville komme til at løbe igen. Så det jeg kan nu, ikke? Jeg er simpelthen så glad og taknemmelig for. Så nu kommer vi op til den der store vej. Vonsilvej. Den vej der, og den kører ud mod Christiansfeld og videre mod Haderslev. Og den der retning går ind imod Kolding. Så prøv lige at løbe op til her. Og jeg simpelthen kommer over. De vil blive næste derinde. Så det er ikke kun Vonsilje. Og det er ikke kun Brusen, vi har herude i Vonsilje. Det er dejligt. Ja. Vonsilje for år 2026. Det er lækkert. Jeg bor nemlig lige i nærheden her, så det er dejligt. Så jeg vil lige hen til det andet skridt, tror jeg. Så var det vist så fint for i dag. En lille løbevideo at starte min kanal ud med, som lige nu har 0 abonnenter. Så jeg snakker til mig selv. Det er fint. Her er skiltet. Så 2,4 er jeg på lige nu. Jeg har lige lidt, inden jeg kommer hjem. Prøv lige at se den sol der. Ej, fantastisk. Jeg kan ikke filme på den måde. Jeg er ikke nogen superfotograf heller. Så, men hvis der faktisk er en, der sidder og kigger med her, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du kigger med. Og der kommer flere løbevideoer. Gang imellem laver jeg lige en løbevideo, tror jeg, fordi jeg synes, det er meget sjovt. Jeg kan også godt lide at dele lidt mine egne erfaringer og mine egne snegleløb. Så hvis du også er snegleløber, så er den her måske en kanal for dig. Så jeg håber, du får en super god nytårsaften, og ja, godt nytår alle sammen, og tak fordi jeg kiggede med. Og god løbetur!